du skal ud i bits. Det bliver det overlyst siden den gang, at jeg havde taget vin. Der har jeg faktisk en tår. Du skal smage det, og så smager det sådan, at det smager meget godt med en. Vil du forresten lige se Karsten? Det var min køn, der købte den sidste gang, der var afsted i Italien. Og det var sådan, at jeg købte den sidste gang, der var afsted i Italien. Det var sådan, at jeg købte den sidste gang, der var afsted i Italien.